Så her er smukke Kattekismus. Kattekismus, han er 7 år gammel, og han er været her en stykke til nu, så vi håber virkelig, virkelig, at en dejlig familie skal komme og hente for os. Super sød bamse her. Han er virkelig, virkelig verdens sødeste, blødeste kat. Og han så et hjem, hvor han kan være ind og ud. Så kom hurtigt og hente den her dejlige dreng, der fortjener han virkelig, virkelig gerne.